Hverdagens udfordringer kræver tøj i høj kvalitet. Designet til bevægelse. Tøj, der bidrager til fællesskabet. Hos ID Identity skaber vi corporate wear, der holder sæson efter sæson. Vask efter vask. Tøj, der kan bruges både i og uden for arbejdstiden. Det hele starter med en idé. En idé, der skal gøres til virkelighed. Det kræver et tidløst design og øje for de helt små detaljer. At klæde virksomheder på over hele Europa kræver de rette mennesker med det rette overblik. Mennesker, der kan sætte deres aftryk på hvert eneste stykke tøj. Sammen flytter vi os og det, vi står for, når det store puslespil skal gå op. Hver eneste dag. Og til sidst skal det, vi laver, ud og gøre en forskel. Der, hvor det betyder noget.